Der var en gang. Den gang gik så langt som øjet række. Men da øjet ikke er særlig stort, så var det en meget lille gang. Faktisk var gangen så lille, at jeg ikke kunne være inde i den. For inden af den gang var der en dør. Dør, hvis jeg går igennem den dør. Jeg gik igennem døren og faldt. Men mit hår sad fast, da døren smækkede. Nu hang mit liv i en tynd tråd. Hele mit liv passerede nu revy. Det var et kedeligt revy, fyldt med kedelige ting og kedelige minder. Jeg måtte op af den tråd. Ja, det viste jo så egentlig, hvad mit hår jeg skulle op af. Men hvordan skulle man kunne kravle op af sit eget hår? Men var jo ikke lige frem Münchhausen, vel? Det var faktisk først, da jeg havde saksen i hånden, at jeg fandt ud af, at jeg havde langt hår. Hvorfor havde jeg langt hår? Jeg plejede altid at have kort hår. Der var ikke andet at gøre. Jeg måtte klippe mit hår af, så jeg kom fri. Jeg ved ikke, hvor langt, at jeg ville falde, men det ville jeg jo finde ud af. Så kunne jeg altid falde forbi. Jeg faldt, men ikke særlig langt. Den dør, jeg var gået ud af, var bare lige lidt højere, så jeg faldt ned i en ny gang. For enden af den gang var der en ny dør. Vil jeg dø, hvis jeg gik igennem den dør? Eller vil jeg leve? Eller vil jeg falde? Ja, det må tiden jo vise. Jeg åbnede døren og jeg så mig selv. Jeg stod for den ende af den anden gang og kiggede på mig selv. Jeg lukkede døren og tænkte, hvad var det? Jeg åbnede igen døren jeg så en ny gang. En gang fyldt med døre. Her var der et valg, jeg skulle tage. Hvad var det for et valg, jeg skulle tage? Hvilken dør skulle jeg finde? Hvad kunne føre til noget godt? Men så slog det mig. De døre var der jo ikke før. Jeg havde jo set mig selv lige før. Så jeg lukkede døren igen og tænkte, hvad var det? Jeg åbnede igen døren, og jeg så og se. Alle dørene var der igen. Men jeg stod ved alle de døre. Jeg kiggede på mig selv. Ja, alle mig kiggede på mig. Og vi kiggede og så og se. Vi så hinanden. Som jo så egentlig bare var mig. Jeg lukkede døren igen og tænkte, hvad var det? Sover jeg, eller er jeg vågen? Jeg åbnede døren igen og kiggede, og vi var der igen. Og jeg tænkte, hvis vi er her, hvordan kan jeg så sove? Medmindre jeg sover og drømmer det her. Men hvis jeg drømmer det her, hvorfor er jeg så mange? Drømmer jeg i CinemaScope, eller hvad? Se, det er en kummefryser. Jeg besluttede mig for, at jeg ville åbne døren, og så ville jeg hilse på mig selv. Så kunne jeg altid finde ud af, om jeg sov eller om jeg var vågen. Så jeg åbnede døren og kigger og se. Jeg så ingenting. Det var bare mørke. Hvad skulle jeg med mørke? Det kunne jeg jo ikke bruge til noget. Hvis jeg nu ikke kunne se noget, hvis jeg nu ikke selv var der, var jeg så død? Eller levede jeg blot som ingenting? Men som ingenting, hvordan kunne jeg så være levende eller død? Jeg lukkede døren igen og tænkte, det var underligt. For sidste gang åbnede jeg døren og se. Der var en trappe. Den havde jeg ikke set før. Gad vide, om den var der før. Men hvis den var der før, hvorfor så jeg den ikke før? For se, jeg så jo hele tiden noget. Jeg besluttede mig for at gå ned ad trappen. Men der var ingen traptrin. Så jeg faldt. Og jeg faldt. Men det var ligesom ikke, om jeg faldt. Det er ligesom om jeg stod. Stod og faldt. Kan man falde og stå? Eller står man bare og tænker, at man tror, man falder? Hvis jeg nu bare stod og tænkte og troede, at jeg faldt, faldt jeg så virkelig? Eller var det bare noget, som jeg troede, jeg gjorde, at jeg tænkte? Ja, det var jo egentlig et svært valg. Skulle jeg tro, at jeg tænkte på, at jeg faldt? Eller skulle jeg bare tro, at jeg stod, uden at kunne se og mærke noget? Jeg tog et skridt frem og faldt og slog mig. Men jeg kan ikke huske noget. Så pludselig sætter jeg mig op. Jeg sidder i min seng. Hvorfor sidder jeg i min seng? Stod jeg ikke lige og troede, at jeg faldt? Jeg tager mig til hovedet og tænker, au, jeg har vist slået mig. Men hvis jeg sidder i min seng og har ondt i hovedet, fordi jeg har slået mig, har jeg så virkelig stået og troet og tænkt, at jeg faldt? Eller har jeg virkelig faldet? Jeg kigger lidt rundt i værelset og så en dør. Og jeg tænker, ja, det er jo klart. Hvis der ikke var nogen dør, hvordan ville jeg så være kommet i seng?
Jeg beslutter mig, og jeg står op. Jeg skal se, hvad der er bag den dør. Jeg åbner døren og se. Der er en gang. Den gang er lige så lang som øjet det rækker. Men nu har jeg ikke stridøjen, så det er en meget lille gang. Jeg lukker døren. Der kan jeg jo ikke komme ind. Hvad skal jeg med alle de gange og alle de døre? Hvor kommer de fra? Hvor går de hen? Hvor kommer jeg fra? Ja, jeg kommer jo lige over fra min seng. Men hvor er jeg på vej hen? Ud gennem en dør, ind i en gang, der er så lille, jeg ikke kan være der. Jeg vender mig om og ser et vindue. Vinduet er åbent, så jeg går derhen og kigger og tænker, hvor kom det vindue fra? Jeg åbner vinduet og kigger ud, men kommer så lige pludselig i tanke om, hvordan kan jeg åbne et vindue, der allerede var åbent? Jeg lukker vinduet og tænker, det var underligt. Jeg vil åbne vinduet igen, men vinduet er væk. I stedet for er der en dør. Jeg tænker, det var underligt. Jeg må have vendt mig om. Men jeg vender mig om og kigger og ser den anden dør, der stadigvæk er der. Jeg tænker, hvor kom den fra? Men kommer tanke om, den var der jo lige før. Jeg vender mig om og kigger på vinduet og tænker, hvor har vinduet været, siden den har sendt en dør derhen til at være der lige før? Sover jeg, eller er jeg vågen? Der er ikke mening i noget det her, men er det meningen, at det skal være det? Hvad er meningen med alt det her? Jeg tænker lidt for mig selv. Hvorfor? Hvorfor er jeg udsat for det her? Hvad med alle de gange og alle de øjne? Hvad med alle de mig? Hvad er meningen? Jeg sætter mig ned i sengen, men sengen er væk. Jeg sætter mig på en stol. Hvad er meningen med alle de gange? Hvor mange gange skal jeg gå igennem de gange? Hvordan kommer jeg ud af de gange? Hvordan finder jeg den dør, der fører mig ud af gangene, og igen i en ny gang? Jeg slukker lyset, selvom der ikke er noget lys. Jeg er blind. Jeg kan ikke se noget. Men hvordan har jeg så kunnet se mig selv, og de gange og de døre, jeg skulle gå igennem? Var det derfor, jeg troede, jeg tænkte, at jeg faldt? Det ved jeg ikke. Hvad tror du? En gang kunne jeg se, men jeg så ikke de gange, jeg gik igennem for at se. Men se, nu ser jeg en gang, og for enden af den gang er der en dør. Hvad er der bag den dør? Skal jeg gå igennem den dør? Hvad synes du? Jeg tror engang, jeg kunne huske, at jeg har haft en dør. Eller var det et vindue? Det kan jeg ikke huske. Hvorfor skulle jeg også huske det? Det kan da være lige meget.